Hvad er der blevet lidt om her? Hvad er det nu for noget? Fortnite med os. What? Nå, det er for creative. Okay. Wait a minute. Hvor sådan gør man det her hen? Okay, den er nice, den der. Den kan jeg godt lide, den der. Jeg elsker de der papdyr der. De er mega fede. Det er fint. Man skal klare nok i Storm King. Okay, jeg tænker, jeg skal lige prøve det her. Hvad var det, man skulle have challenges ud over det? Man skulle nok klare ham der. Hvis jeg bare får den nogenlunde hold, så burde det ikke være det sværeste. Haunted House Furniture. Revive teammates. Damage. View is full. Please wait. Okay. Jamen, så sidder vi bare og venter lidt, og så må vi se. Jeg er inde! Og hvad med mine holdkammerater? This sins. In fight. Det kan godt være, jeg lige skal have muted den faktisk. Sådan der, jeg overgår ikke lige høre på dem. I må gerne hjælpe mig, men jeg gider ikke lige høre på dem. Hvad hed den sidste? Mimlen... Ja, okay, super. Okay, good tab. Okay, hvad skal man så? Tempest of the Storm King. Alle sammen takker buschaufføren, det gør jeg også så. Okay, hvad skal man så? Altså, jeg håber, man får nogle bedre våben, jeg har en god pistol. Alrighty. Wait, what? Kan I bevæge mig? Hvor er du la- Okay, super. Godt nok. Okay. New landmark discovered. Alle sammen løber rundt. Nå, man er flere på hold. Okay. Hallo, jeg kan ikke gøre noget. De løber også bare hver sin retning alle sammen. Jeg kan ikke gøre noget som helst. Jeg venter lige lidt og ser, hvad der sker. Jeg tror lige, vi prøver en ny. Wait a minute. De har simpelthen fået deres egen... Wow, dem her også nu. Okay. Jeg skulle ind, som der var den skin, der lignede ham der Storm King der. Så lagde jeg lige mærke til det. Det var det mærkeligt. Nå, okay. Men det her med, at man skulle søge kister de andre steder der, det forstår jeg ikke helt. Det var noget med en Haunted Forest. Er det bare... Altså... Serveren, de kører godt nok ikke særlig godt. Det... Nej. Det... Au. Fuck, det er lækker. Det er jo helt vildt. Ja, folk de smutter også meget hurtigt på den her lobby. Oh my god. Third time's the charm! Åh, den... Oj, yes. Er den også i det normale spil? Man kan så ikke høre den på den der. Men der var den der melodi der. Mellem den der elektroswing. Og jeg lige skulle ind og loot først. Der er en lama. What? Ui. Den er tilbage, den her. Og der er god gang i lyden, men der er ikke lagget i den her endnu. Så det er nok en god ting. Jeg kan ikke have ingen våben. Kan man fiske? Jeg ved ikke, om jeg rammer så meget med den her pistol her. Jeg kan gøre noget bedre end den her. Det kunne være meget rart. Men det gør, at jeg kan få noget af zombierne. Okay, jeg er chok splashes. Ja, fuh. Hvad er der nok? I get you. I'm gonna get you. Det er en challenge.
Jeg kommer! Og måske ikke jeg får lov til at ride ham. Nej, okay. Der er en, der blev knocked. Jeg kommer og redder dig. I got you. Det er så kun fordi det er challenge, eller så skulle jeg ikke gjort det. Ej, det havde jeg bare roligt. Okay. Hold så. Skulle jeg lige droppe en normal AR eller et eller andet? For meget. This is my mission. Ej, han har den. Jeg kan få mere måske. Jeg sacrificer. Det overlever ikke det der. Ah! Åh, han er en god dreng ham det her. Så skal jeg revive en mere. Bare gør en med. Jeg kan skud. Fucking ill. Ja. Yeah. Skud. Au. Hej, kan du læse mig? Tak. Jeg har dig. Fik. Nu må jeg revive, hvor mange jeg skal, men altså, jeg har ikke noget at skyde med, så jeg kan ikke bare... Jeg har tre rockets. Så kan jeg bare lige skyde folk. Eller hjælpe folk. Ja, det går ikke meget damage det her. Det gør det altså ikke. Kan du lade mig kigge sådan der på mig? I do not like it. Shit. Jeg kommer og hjælper dig. Der er SMG over det hele. I need something else. Oh shit. Vi dropper et bål. Hvad er det, der forsvandt? Hvad laver han nu? Hvad laver han nu? Hvad laver han nu? Når han spawner de der, okay. Ja, det bliver en færre mærke, det der. Åh, oh, ja. Den vil jeg gerne have. Hvad er det, vi får ind i det der, okay. Åh, oh, fuck. Åh, oh, shit. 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 Næste weak point. Den er... Politus. Nej. Ah! Der sker alt for meget. Du lige lader være. Åh, oh, shit. Altså, hvor er liv har han? Jeg ved godt, han er kæmpe stor og sådan noget, ikke også? Men han kommer tænkt fra luften også nu. Han har mistet et horn. Det må være godt. Weak point. Jeg kan ikke se noget mere. Der sker så meget. Og alting larmer. Hvad er det for noget? Der. Free chill the fuck out her. Men det er faktisk ikke første gang jeg kæmper med ham her. Fordi der var sådan en boss med ham i Save the World også på et tidspunkt. Sidste år eller andet sted. En gang. Men det var ikke helt samme form for fight, for der var kun 4 spillere. Nu må han da også snart dø ham der. Han har stadig et horn tilbage selvfølgelig. Og jeg har hornet. Det er lavt der. Ja, det er lidt svært at ramme det foran der. Prøv at lade være. Drenge. Det er lavt. Der er røg i hornet. Vi fik medalje for at smadre hans horn, eller hvad? Og så fik jeg... et spray? Okay, nej, nu skal han bare dø. Han skal bare dø nu. Okay.
Hvorfor er der så mange mennesker, som ikke er mennesker, men zombier? Ah. Okay, så. Åh, oh, fuck. Jeg dør snart. Au. Giv mig HP. Han dør snart. Han er snart død. Dræb ham. Åh, jeg skal bygge lidt. Undskyld. Åh, shit. Han dør nu. Han er død. Hoi her. Hold op, han er meget liv. Yeet. Nightmare Royale. Giv mig den glider der. Glider. Jeg klarede næste challenges. Nice. Turn to lobby. Glider. Giv Mr. Glider. What? Nej, jeg skal også lige til. Very nice. Ej, må jeg hellere lige se på, den er faktisk meget fed, den der. Og så fik jeg et spray, du får at gøre damage, og den der. Det ved jeg ikke. Fik vi lige den der. Revived teammates, okay. Så er der dem her, at det ikke... Jeg tror måske, det er de normale spil. Det må det være. Haunted Forest, Ghost Town og Spooky Farm. Okay. Er mappet lavet om, eller hvad? Jeg var lige hurtigt ind og kigge i et normalt game, og det eneste, jeg kunne se forskel, det var inde i midten, der var et eller andet, der var lilla. Man lukkede for eksempel på den der boss fight der, eller så alt andet ligner sig selv. Så jeg ved ikke, hvordan man klarer de challenges der med nogle ting. Det kan være, at der er nogle små steder på maden, man ikke lige kan se på kortet, der er lavet om. I don't know. Det var så bare en lille kort video, som, ja, håber at I kunne lide den alligevel. Det var lidt, altså jeg kunne lide den der fight der. Jeg er ikke noget lyst til at prøve igen, fordi jeg kunne ikke høre noget halvdelen siden, fordi det var højt. Der var så mange lyde, der skete så meget. Men ja, altså det var det sjovt nok lige at prøve, man fik en fin lille glider. Og jeg elsker, at man får de her paraplyer. Jeg har manglet en sådan en lille paraply. Så jeg er faktisk meget glad for den her. Pretty nice. Men derfor, hvis du kunne lide den her video, og har så lyst til at se mere i fremtiden, så subscribe på kanalen, og like videoen. Yes, jeg vil ikke være i gang her. Det må I gerne gøre, så bliver jeg rigtig glad. Og så ses vi bare næste gang. Hej.